Oh my god. Døren. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er det den 31. i 12. 2021. Det er fredag den 31. Og hvis jeg viser min nytår, jeg håber, I tager godt imod videoen, fordi hvad laver William Boysen, den store YouTuber? Nu skal jeg se, vi er lige nu i 2000. Okay, nu er klokken er den 23 nu. 23.50. Den er i hvert fald 23.15. Den er 23.45 nu. Den er 23.40, okay. Der er 2 minutter tilbage. Okay, der. Den er 23.30 nu. Der er en halv time, så går vi ind i 2022. Okay, den er 23.45. 7 minutter tilbage. 3 minutter tilbage alle sammen. Okay. Ding dong. Ding dong, ding dong, ding dong. My god. My god, kom så. Oh! 20. Jeg tror for lidt. Nå. Ja. Vil du have, hvad vil du have om på cozy af? Spaghetti kød. Spaghetti kødsovs? Ja. Den er også god, den vi har. Mm. Ja. Jeg kommer lige ind, fordi der er koldt her, ikke? Hvad? Jeg er nødt til lidt op. Okay. Hvor er det? Så skal vi udføre af nu. Oj. Prøv her måske. Ja. En dagsrytme.